Zombie Apocalypse Hufstuk 9 Dream Sequence 2 Delta Snabel A Bunker Charlie aflevering 1. 15. maj 2021. Sepp Juhl se het unbekende virus havde den færvorven, hvoran wordene gevæltede i hersenlose zombies gevul med redhed. Hvad er uk med hen var skibbert of het nu biprodukten hvoran van en biologisk skiveallig experiment dat værker var skiggeren of dat CT vel giftige lugt havde den indsjædemt het havde ævor gæssok dat CL glev en vissen dat se tegnkvarmen inklusiv mensen havde den givet en værslunden. Vi nå im den se als afflicted things. Des getroffen din gen bidjen in shirten kunlæg in het vlis van hun slagtoffers. Kunlæg togen aflægtet things hun mæsjerbe tanden in hun slagtoffers havde gekregen, was er nede vel mere over. Onstaste din gen værmeden menselige damen. Ik vøj mige af, væren dit desselfte væsen stige viran tuordelæg væren hvor het blodbad bi bunker Charlie. Vi måste en lugthaven oprymen die med hen til mægen havde en grote kampagne under lighting van de grote manden op het ved en hufkvarter med de koden om wipe em clean. Ik magte deal ud van en team van ses medici en tweegevæk soldaten die als biwakers fungerer den. Min partner en mand ud Hong Kong 7-3 lang 1,290 pund totale spiremasse vores levung chichung en vormalig lid van de Hong Kong SWAT. He wild that we hem de rode kommunistis til Chinese mordener noemden, ma vi noemde hem en plot storvan HK guy. HK guy havde sit svorberedt op de street med de bedoeling de zombie apokalypse til overleven. He drø en shogun, en speciale ops A15 en Dreesea Weapons. He havde vel mere gevægtsavaring dan ik, om de redden ik voldte sin vorbælt. Dre gevægtseenheden djengen de engang van terminal en binden om de afflicted things op til roimen. En grot antal Anea Squadrons havde de tæjagt gegrejen om Anea delen van de lugthaven op til roimen. Het hufkvarter van de VN Wilden Incheon International Airport in Seoul Vremarken van afflicted things, så dat het flikvælt ved at kon funktioneren. Het hospital personil beven sits 20 meter van het derde team. Tot dus var vores anide drastisk gebørt. De radio van de hufmedværker vores gevul med gisrev in gisrev, værkesalt van en vreselig tumult van pigen in nut. Fire fik HTS barste los ton alle Anea Squadrons alt deal van de lugthaven ontrøvimten. Het klonk als of onse jongens svær klappen krigen. Her holdte værtsåken om onmiddelige evakuatje en medische assistent til verden gehårdt van biner elk andre squadron dat de lugthaven oprøvimte, værkeselt van en pandemonium til midt den van de vurevsten. Alle ses medici væren veteranen van dit sort konflikten. Het gisrev havde gen indvørt op hen. Hun rusak ken væren twee kære så svar als hun ligesjermske vigt. Elk havde en sitjarm M9. HK geistond voran, de ses medici saten in het midten in ik bedægte de aktierkant. De leider van het derde team sprak in de radio in kontrollerte de leidende medicus. Doc Radio Control. De leidende huspik anbordet, vifen 20 meter aktier, allemal væk. Plot sprak af lydet brandbestridning uid, dus de communication med de person viel uid. De hufdarts warshote anderen med hård blik. HK Guy kontrollerte het voldgeapparat om at sikre van til sin dat vi nede værter den 20 meter aktier de laatste gevægtsteam væren. He sig væren opses en 20 meter. Volk mi. Vi slog en hukom, var HK Guy even blive starn med sin weapon nær vågen gerigt. De vurevsten djengen dog. Det afflicted things skrev den tone de KL se uid elkar sjøten. De leider van de eerste pløplatste en nutterbryb vor medici. De hufdart sig op væg. Med HK Guy voran rannen ved dårhen en rannen langs de derde en tweede plø, de hun værte der ende positis han her afdelen. Gen van hen havde destits medische sov nodig.
in die Wolgen hoch, die Ingang wenn die Gang, lägen Lichamstelen wenn die aufflichtet Things op die Grund, samme mit zur Blut. Die overgrote Mehrheit wenn die Gewellen aufflichtet Things was gestor wenn da in Hethuf T worden gestutin. Vi havde den strikte orders gikregen om de aftligtet things door het hoof til skeden. Er væren unge ved at vifte van de din gen warvand de hoften væren afgeschoten of en stukken gæstjuting. Hun ligam væren nagt. Hun fronten verden gækkenmærkt dog ser grote aderen. Tus sen dat in de kåeliaten was het moralik om nede til braken. Het dækkeblod vandet afflictet things was ugabnormal extreme donkerud in dick als lim, værkeselt van de stærk sure geyren van en unbekendte chemist jæstof. Ik was abine sikker van dat des afflictet things in de ernære afflictet things het ein product væren van en of anna biologisk geværlig experiment dat amok was geværen of annas en experiment dat gunstige resultaten havde opgelevert hvor de Nordkorea anse gække wet ens chapers souls se havde den gehubt. Ho dan uk under ernære de drie gevækseenheden havde den het mandag at gækregen om sonder mangeren opvisier te morden. Gebeten vorden dog en van de getroffen din gen was en tjegane er det dut. Vi ber eik ten de eerste plø. En van de soldaten was in de nek gebeten en er ombrak en grot stuk vlis, hvor dog de aderen en het vetvevsel blod kvarmen til ligen. Dækken de soldat hjælpen, letten ekstra op hård blod nede an til raken. De hufmedværker evaluerer de soldat in Saiton dat Iderin tog mos komen. De soldat var stud, ma hår ligesom trilte alle kanten op. De hufmedværker gebor nar HK gej om hår in het huf til skeden. Op hetselfte moment dat HK gej sin gevær hie om værter til gæren, takkelte de leider van de eerste plø hem. De tweebiggerne til Wurstellen tærvalg de anderen togkikken. Biden kvarmen ved at overind. De lejder van de eerste pløgerib, jeg sæt hår huft er nede af. HK gej dute sin tekkenstander tæschen en mur en svejet med sin vinger en sin gætsigt. De længde van de lejder van de eerste pløgers unge ved at 5-6-1 HK gej vores roem 7-5. Tone de kleinere man enmal besefte dat het nuttelos susin om tæschen sin VNT vægten, holdte hi sin sidjam tævorsin en rigtig het rigt op HK gejsketsigt. De huftart skrevte, hol je væben van sin getsigt væg, anders da je vor de krigsråd. De lejder van de eerste plø gebrugte sin linkerhand om sin tweede sidjam til pakken, de hi rigt op het huft van de lejdende hos Pigwees. De reststånd stil en kigtog. He rib ens kikken ho je het vind als je huft i rej vort gæstjuting. De huftarts rib dit sort overtræding sal je laden ophange. Kamin nid sjælden anbrød he. Niemand gart en van min soldatenhuften i regiden. De lejdende medicus rib gassitten. De lejder van de eerste plø vurde en skotborgen het huft van de lejdende huspik. Sin anære teamleden rigten hun webens op ons akten, vi rigten onse webens op hen. Als er per ongeluk en ondlading var skibbert med de ene kant ind de vironerstilling dat de anære kant erst havde gæstjuten, så dit en blodbad betækken. Het tweede in derde squadron storm den op het gillud van en gevirshot af. Beide squadrons stunden stil med hun webens nær beneden. De lejder van het tweede team rib væren elgårs vian nide. De din gen sin de vian. Juli nene din, stav op. He skrev det. Niemand luister. Visu de eerste sin de under de druk bast. Juli allemal aftræden of ik sal juli personlig bejlejden om hvor de krigsråd te komen, hvor sjovde de lejder van het tweede team. Alle nændien blev en standvastig med gehæven webens. Niemand kende. Beide partidien bevær den gillig til hæppen. Gen van beide partidien værtravde de anære kant. Soldaten van het tweet.